stoppet. Ja, men får du noget ind nu? Har du noget på kanal 1? Nej. Okay. Nå, det løser jeg. Det må jeg lige løse. Det er vores kamera i store, så midten. Det er så også fedt, den ligger en torv, eller en fredag kampen, ikke? Den er nitron, den har faglet. Nå, det er dem, der står ved den. Skal lige sidde og lave en test her? Ja, test 1, 2, hey, hey, 1, 2, ja, test, test, 1, 2, ja, er du glad? Ah, men det er dejligt, 1, 2, tester lige lidt videre, 1, 2, test, ja, S, 1, 2, test, test, 1, 2, ja, ja, 1, 2, ja, test, 1, 2, test, 1, 2, test, 1, 2, test, ja, 1, 2, test, ja, 1, 2, test, ja, ja, 1, 2, test, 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 ja, 1, 2, ja, 1, 2, test, 1, 2, test, ja, 1, 2, test, ja, 1, 2, test, ja, 1, 2, test, 1, 2, 1, 2, test, ja, 1, 2, 1, 2, test, ja. Nu trykker vi lige på livestream først. Okay. Det er jo også stort. Ja. Og kunne det. Det har I ikke gjort før. En, to, test, test. En, to, en, to. Test, en, to, tre. Test, test. 1, 2. Hallo. Kommer der noget igennem? Fedt.
Ja, test 1, 2, 1, 2. Vil du have mere? 1. Jeg er glad der. Tak.
Test 1, 2, test.
På MCH Arena. Et pressemøde, hvor ikke så overraskende, at Thomas Thomasberg bliver præsenteret som ny cheftræner i FC Midtjylland på en 3-årig aftale. Lige herefter så vil de tre her ved podiet, administrerende direktør Claus Steinlein, sportschef Svend Graversen og Thomas Thomasberg selv, lige sige lidt omkring ansættelsen, processen og perspektiven deri, inden I som de skrevne journalister får mulighed for at stille spørgsmål hernede, og så til sidst så har rettighedshaver på og TV-stationer mulighed for at lave en til en. Er der spørgsmål undervejs, så lige tag fat i mig, så klarer vi det. Men det må næsten være ordene herfra, så vi giver ordet videre til dig. Claus, værsgo. Tak for det. Er der gang i den, eller? Der bliver vinket ned bagfra. Nå, dejligt at se jer alle sammen. En bedre dag i dag end i sidste uge, da vi mødtes, som var en af de trælse dage i FC Midtjylland. Men dejligt at se jer alle sammen er kommet, dejligt at alle sammen er kommet forbi. Og mens jeg er i gang med tak, så vil jeg også godt... Det er jo ikke en overraskelse, det er Thomas Bergman. Tak Randers for et rigtig godt samarbejde. De har været villige til at få det her til at lykkes. Og hele vores målsætning var, at vi skulle lukke en træner her i landskampspausen, så vi stod klar til de 10 vigtige kampe, vi går ind i, som forhåbentlig bliver til 11. Men at vi skulle være klar til det, og der har Randers været en stor behjælpelig og professionel samarbejdspartner. Så også stort tak til dem. Og i FC Midtjylland, der har vi egentlig, sidste gang var det godt nok ikke en succes, men vi har kørt samme proces, som vi gjorde sidste gang. Vi har kigget på de ting, som vi lykkedes med i processen med Albert. Vi har kigget på, hvordan meget vi kunne bruge de bedste ting af det. Og så vil jeg ikke lægge skjul på, at hele kulturspørgsmålet, som jeg også sagde for en uge siden, det bliver en vigtig, at vi tog det med i overvejelsen og siger, hvordan skal kulturen være. Så rimelig hurtigt, os der står for ansættelse af Medium, vi var enige om, at vi skulle have en fra Skandinavien. Så kiggede vi på den liste, vi havde fra sidste gang, og kiggede rundt og sagde, hvad er der muligheder, hvordan er folk ansat, er der nogen, der har skiftet job, er der nogen, der er ledige, er der nogen, der ikke er ledige, og så arbejde os videre rundt på den måde, fordi det var vigtigt for os, at det skulle være en, der sådan kendte vores kultur. Da vi havde undersøgt de forskellige muligheder, og sad dem, der sidder i ansættelsesudvalget, sportsudvalget, og det er i den omgang Christian Bak, OP, Svend og mig, og så et par fra bestyrelsen, da vi har sat os sammen og kigget på mulighederne og diskuteret tingene, så var vi egentlig enige om, at det skulle være en dansker, vi skulle have. Vi skulle have en, der kunne give tryghed, en, der kunne være det sikre valg, en, der vidste, hvad det gik ud på. Og så var valget faktisk meget, meget let, fordi da vi endte med, at vi ville have en dansker, så havde vi kun et navn på listen. Han stod på listen sidste gang, han stod på listen den her gang, som den eneste dansker, og det var Thomas Thomasberg, som vi synes var det perfekte valg i forhold til FC Midtjylland, og i forhold til der, hvor vi står nu som klub, og i forhold til der, hvor vi skal hen. Vi har før haft succes med at ansætte nogen, som kender FCM-kulturen, en Glenn Ridderson, Priske, Kenneth Andersen, som har hjulpet os op på det her step, og Thomasberg kender også FC Midtjylland, efter han har været her i 10 år. Vi jokede lige med det, Jesper Thyssen og mig nede bag, fordi Thomasberg nåede præcis 10 år i FC Midtjylland i sidste periode. 5 år som spiller, 4 år som assistenttræner, og et enkelt år som cheftræner. Og der kigger han åbenbart ikke på bagsiden, da han fik en check på 10.000 kroner for 10 års jubilæum, men der stod tak for denne gang til Thomasberg. Det var noget lige over grænsen, Thomasberg, med 10 år. Men så det er en, der kender FC Midtjylland, det er en, der kender vores værdier. Og jeg vil sige kæmpe ros til den udvikling, Thomasberg har taget. Sidste gang, du var cheftræner, var du en ung cheftræner. Det var nok lige tidligt nok, at vi gjorde det i samarbejde. Men når man kigger nu på det CV, du har, man kigger på den historie, man kigger på Randers, hvor du, jeg tror det er 3 gange i træk, har spillet dem i top 6, spillet europæisk fodbold og gået videre for europæisk fodbold, skaffet en titel til Randers. Og når man sådan kigger på Randers' muligheder, så dig og det team derude, det er jo virkelig imponerende, den rejse, I har lavet. Og du har udviklet dig rigtig, rigtig meget. Nu har vi været tæt på dig her, specielt de sidste par dage, holdt en masse samtaler. Og det er dejligt at mærke den ro, men også den, du ved godt, hvad du vil og hvad du ikke vil, det ved præcis, hvordan tingene skal være, og det er det, vi sætter pris på. Så vi er sindssygt stolte og glade over, at du kommer tilbage til FC Midtjylland. Vi kan mærke, at det er en voksen Thomas Thomasberg, der kommer tilbage. En, der hviler i sig selv. En, der har styr over det at være fodboldtræner. Og derfor glæder vi os egentlig bare til at komme i gang. Og det starter på mandag. Og så vil jeg sige, at det sidste fra min side, det er, at målsætningen fra nu af, det er selvfølgelig, at Midtjylland skal altid vinde titler. Det er det, vi går efter. Vi skal altid ud og spille europæisk gruppespil. Det er vores nye DNA. Det er der, vi er kommet til som klub. Nu røg vi desværre i det forkerte slutspil. Der er målet selvfølgelig at blive nummer 7. Men det er ikke det vigtigste lige nu for FC Midtjylland. Vi skal også være ydmyge og have respekt for, at
vi er i en rigtig dårlig tilstand. Så det, vi egentlig måler os selv på, det vi i fællesskab skal til at lykkes, det Thomas Berg og teamet skal til at lykkes, det er, at vi skal spille bedre fodbold. Vi skal med ud over stepperne. Vi skal spille den form for fodbold, som vi gerne vil i Midtjylland. Og det tager den tid, det tager. Vi er desværre kommet lidt langt tilbage. Vi har ikke helt været i den tilstand, vi skulle være i. Så lige nu vil det være utroværdigt at snakke om titler. Det vil være utroværdigt at snakke om, at vi skal have 7. pladsen. Det er vigtigere for os at sige, at vi skal spille den form for fodbold. Vi kender FC Midtjylland. Vi skal være stolte, når vi går for MSO Arena. Vi skal være stolte, når vi går for de forskellige stadion rundt omkring i Superligaen, fordi vi har performet en god kamp. Så kan man ikke altid selv bestemme, om man vinder eller taber. Men det er i første omgang det vigtigste for os, det er at komme tilbage på sporet. Så den lange periode, vi har været igennem, hvor det ikke har været en stor succes, i hvert fald i Superligaen, at vi kommer tilbage til der. Så rigtig meget FC Midtjylland, hvordan vi vil spille tingene, og det er sådan lidt mere ind under Svend, hvordan er tingene er. Så ord til Svend. Tak for det. Velkommen til, Thomas Berg. Først vil jeg lige starte med at sige tak til Løjberg og teamet her for den sidste uge her. Det har været en hård periode der, siden vi måtte sige farvel til Albert. Vi var tæt på top 6, glippet på den mest vanskelige måde og hårde måde, det hovedet kunne. Men vi glæder os til at få en ny start med dig, Thomas Berg, så velkommen til. Vi er fuldt af tæt. Du kender jo klubben. Du har været klubmand. Men vi har også set dig arbejde målrettet med dig selv i de klubber, du har været i, og selvfølgelig ikke mindst her i Randers, hvor vi har set, hvor dygtig du har gjort det. Vi ser en cheftræner med kant, en træner, der ved, hvad han vil, og det er også de snakker, det her, som har bekræftet det, når vi har haft den med dig. Og så kommer du ikke mindst med en stor ballast i Superligaen, og det har vægtet højt, når vi nu har kigget på den nye cheftræner. Det er klart, du kommer med en top 6 i de sidste 3 år, du kommer med en pokaltitel, som er stort, når man fra Randers side. Og så kommer du også fra gruppespil, som også betyder, at du har erfaring fra international fodbold, som også har været afgørende for os. Og alt i alt, så er det jo fantastisk flot, når man ser de forudsætninger, som du har skabt, og du har haft i Randers. Så vil jeg også godt sige, at når man har snakket med Søren i Randers, så er han på mange punkter rigtig, rigtig træt af at miste dig. Men der er et punkt, hvor han faktisk er glad. Og det er jo, at vi har jo ikke tabt til Randers med dig nogensinde. Så lige der, på det punkt, der var Søren, det var han sgu okay med. Det er ikke lige der, han kom til at savne dig, men på alle de andre punkter, den som du er som person, de resultater, du har skabt i Randers, det kommer han til at savne dig for, og det er jeg helt sikker på, det er de sagt tak til dig for. Som Claus siger, så er Thomas den eneste danske træner, vi har haft på listen, den liste, vi har arbejdet med nu her de sidste gange også, er også den liste, vi har arbejdet med den her gang. Udover erfaring og kendskab til Superligaen, så har du også scoret højt, når vi har kigget på, hvad du har gjort med holdet i Randers, på de parametre, som vi også gerne skulle kunne præsentere os selv på, når vi ser på stilen for et Midtjylland-hold. Vi kan se, når vi analyserer dit hold, eller har analyseret Randers, det er, at det er et offensivt mindset. Vi kan se, at du er en af dem, som ligger allerhøjst på deliveries i Superligaen. Vi kan se, at du er en af dem, der ligger højst, når man arbejder med generobringer på den øverste tredjedel, og deraf kommer til chancer. Og det er nogle af de parametre, vi måler os selv på, og vi skal måle os selv på i Midtjylland. Det er den måde, vi præsenterer os selv på herude. Det er det, du kommer med, og det glæder vi os til at få ind på holdet. Og så er det klart, som Claus siger, at vi er i en position, hvor vi skal gå efter og spille den her playoff-kamp. Samtidig med skal vi arbejde hårdt med stilen, og det er det, du har sagt ja til, og det er det, du kommer til, det glæder vi os til. Men først og fremmest, så ønsker vi dig et stort velkommen til familien her i FCM tilbage. Vi glæder os rigtig, rigtig meget til at komme i gang. Tak. Ja, jamen, så vil jeg også godt lige tage ordet. Jeg tror ikke, det bliver helt så langt. Det har været sådan en lidt speciel dag. Jeg vidste, at det faldt på plads i går aftes. Og her til morgen, så kører man så til Randers, og skal sige farvel til en masse folk, både på og uden for banen, man har været glad for, og den tid, og det sagde jeg også, altså, det er selvfølgelig ikke et etmandsværk, altså nu sidder de og snakker rigtig meget om her, at hvad jeg har opnået, det er selvfølgelig i samspil med en masse andre gode folk, der er i Randers, og sådan skal det også være her, altså det her, det bliver et samspil, hvor tingene skal fungere, og vi gerne skal være på vej i samme retning, sådan at vi kan få Midtjylland derhen, hvor vi gerne vil, og det er selvfølgelig at vinde kampe, det handler om at præstere, og hvis man skal præstere, så gælder det selvfølgelig om at komme så højt op i tabellen. Og nu sidder vi lige pludselig i en situation, hvor næsten det utænkelige er sket, at Midtjylland er ikke i top 6. Det er den klub, jeg kommer fra, og der skal vi selvfølgelig hen igen. Vi har 10 kampe til at
hvor jeg både skal lære truppen, staben og selvfølgelig at kende, og vi skal finde en spillestil, der kommer til at passe, og det er jeg ingen tvivl om, altså den bliver med et presspil, hvor at der bliver noget aggressivitet, fordi det har altid været det Midtjylland har stået for, og det de skal stå for, fordi der skal være nogle fysiske stærke spillere på banen, som et eller andet sted, i hvert fald en del af kampene, kan dominere deres modstandere, og det vil vi også have frem igen. Nu nævner Svend det, og det er ikke fordi, jeg har haft de største spillere i Randers i forhold til den fysiske formål, så det handler også om lidt, nu siger jeg, lidt klogskab og lidt mod, fordi vi havde en overgang fire midtbanefolk, som ikke var de største, og alligevel bibeholdt vi de her, nu siger jeg, gode statistikker i forhold til de der parametre. Og så handler det selvfølgelig om, at for mig der er underholdning, det er to ting specielt. Det er selvfølgelig at kan vinde kampe, det vil alle gerne gøre. Og så handler det om at kan præsentere sig på en måde, hvor at man kan være glad og tilfreds med det, man ser, og der kommer noget, nu siger jeg, action, især i modstanderens boks. Og jeg betragter, at den trup, der er i Midtjylland, at den generelt er bedre, end det er i de andre Superliga-klubber, måske minus FCK. Så der handler det selvfølgelig om, at vi skal se, om vi kan få noget frem i kampene, der gør, at vi kan få det i vores favør. Jeg glæder mig til udfordringen. Jeg er glad, fordi jeg har fået den. Hvis jeg sådan en gang imellem, når jeg har lagt mig på puden i de sidste mange år, så har jeg jo tænkt, kommer dagen igen, hvor jeg skal til Midtjylland. Altså, Randers står mit hjerte nært nu. Det har OB også gjort, i og med at jeg har været en dreng og spillet også i den klub. Men Midtjylland har også altid fyldt rigtig meget. Blev hentet herned i sin tid som spiller og havde en vanvittig god periode. Og har været assistent hernede og cheftræner, og de år, de har bare fyldt, fordi det er en klub, der er fyldt med gode folk. Jeg kan stadigvæk se, når jeg kommer her, at der er nogen, der har været her i mange år, og det betyder også noget, at man har, nu siger jeg, noget kultur og noget samhørighed på den måde, så jeg glæder mig rigtig meget til at stå i spidsen for klubben igen, og forhåbentlig kan lave det, vi alle sammen rigtig gerne vil, og det er at få en masse sejre og titler og trofæer, så ja, jeg glæder mig egentlig bare om at komme i gang, og så må vi, så skal jeg selvfølgelig lære, nu siger både staten og spillerne endnu bedre at kende, så vi kan komme ordentligt for land. Så lang tid har vi heller ikke. Vi skal gerne allerede vente den første kamp om en uges tid. Ja, tak for det. Jeg kan lige supplere, fordi Thomas Berg siger, at han havde en sindssygt god periode som fodboldspiller. Den så jeg ikke helt, men du var en god spiller. Ja. Du blev jo også valgt fra. Ja, det er rigtigt. Jeg er særlig glad for den sidste bemærkning, Thomas. Ja. Det tror vi alle sammen lige havde brug for. Således rammen skitseret fra de tre her oppe på podiet, og det betyder så, at vi går over til sådan en seance, hvor I hernede fra salen lige kan spørge de tre her. Så hvis I bare lige vil markere, så prøver vi lige at komme rundt. Min kollega kommer lige med en mikrofon, som I gerne må bruge, således at vi lige får lyden med på feedet op, og så har vi en til en med tv-stationer efterfølgende. Daniel, vil du starte? Der kommer lige mikrofon til dig. Yes. Daniel fra Ekstra Bladet. Claus, jeg vil bare starte med at spørge dig. Randers kalder det et flot salg af deres nu tidligere træner. Har du skulle hoste op med et par millioner for at få Thomas her til? Han er en kvalitetstræner, så det blev lidt dyrere end forventet, men vi følte, at det var det rigtige at bruge penge på. Nogle gange bruger man jo mange penge på dygtige fodboldspillere, men vi følte, at lige nu var det vigtigste, at vi fik Thomas Berg, og det udnyttede Randers flot til at få en god pris ud af det, og sådan er det, men jeg synes, vi... Jeg er sikker på, at når vi står om 3 år, så har det været et rigtig godt køb, at vi har gjort. Så ja, det har kostet nogle penge. Så skal jeg også høre dig i forhold til, I siger det her med, at en dansk træner, så var der et navn. Men I har kigget i Skandinavien, der har været nogle andre navne op at vende. Også så sent som i morges, var Thomas Thomasberg jeres første prioritet. Når man har sådan en proces, så har man jo gang i flere navne, og det har vi selvfølgelig også haft og diskuteret og sagt, hvordan er mulighederne rundt omkring. Men som jeg sagde, det eneste dansk navn, vi havde på listen, og det var jo fordi, vi kender Thomas Berg, vi ved, hvad DNA han står for, vi ved, at han bor oppe i Holstebro. Det passer rigtig meget godt ind i det, vi egentlig gerne vil. Så vi har selvfølgelig undersøgt flere muligheder, og så holdt samtaler med flere forskellige folk. Men da vi skulle til at træffe valget og kunne se, hvad der var at gøre med, og hvordan tingene så ud, så var vi slet ikke tvivl om, det skulle være Thomas Berg. Ja, for der er jo de her navne, Per Mathias Høgmo og Erik Horneland, som der har været fremme, og de skulle have afvist jer. Er det rigtigt? Nu vil jeg ikke gå ind konkret på alle navne, også respekt for andre klubber og sådan noget, men der har været flere navne i spil, og der er jeg journalister, der nogle gange rammer I rigtigt, andre gange rammer I forkert, og det så man jo så sent som i morges, at det kan gå begge veje. Lige præcis i forhold til de her to, det er jo så skulle angiveligt være i den her managerrolle, first team coach. Har det været i spil at skulle kigge i forhold til at skulle have en manager ind, for jeg tænker, at det vil gøre noget ved den kære Svend Graversens jobtitel? Nej, altså det, for det første vil jeg ikke sådan sidde og snakke om, hvad der har været i spil og hvad der ikke har været i spil, men vi har valgt Thomas Berg, fordi vi synes, at det er det, der supplerer det setup, vi har. Og som jeg sagde også, og jeg synes egentlig, der har været stor respekt for alle journalisterne, og har en stor forståelse for,
det er jo ikke Svend, der har hyret Albert eller fyret Albert. Det er jo et team. Det er ikke Svend, der køber spiller eller fyrer spiller. Det er også et team, og det er det også i den her proces, vi har haft nu. Med, vi er gode til at gøre det sammen, og nu kommer Thomas Bær med nogle kvaliteter, så skal vi supplere rundt omkring med det, der er brug for. Og det, hvor Svend var meget god til at hjælpe Albert med kultur og forsøge at få kulturen, jamen, så er Thomas Bær, han bliver selvfølgelig ikke fortælle, hvordan Midtjylland er, så der kan vi bruge kræfterne på den anden. Så det er jo hele tiden at gøre teamet stærkest muligt. Og der er vi rigtig mange i Midtjylland, der holdspiller hele vejen igennem, og som Thomas Bær siger, har været her i plus 20 år, rigtig mange efterhånden. Og det er jo fordi, vi vægter klubben højere end os selv, alle sammen. Skal jeg dække to stillinger, eller hvad? Nej, nej. Men du kan klare dig selv. Daniel fra Bold.dk. Fyrede I også en assistenttræner, dengang I fyrede Albert Capellas. Hvad er situationen der? Vi har den stab, som vi har nu her, og så tilført Thomas. Og så er det klart, vi går ind her de næste 10 kampe her, og der skal Thomas jo ind og kigge på både stab, men selvfølgelig også ind og kigge på spilmaterialet. Og det har vi 10 gode kampe til nu her, hvor vi skal ud og vinde, ud og angribe, men også ind og få et større kendskab, hvor vi i fællesskab får overblik over, hvad det er, vi har til rådighed. Claus, har du haft betænkeligheder ved, at Thomas Berg ikke tidligere har stået i spidsen for en topklub? Nej, jeg har stået i Midtjylland, jo. Men der var det ikke helt lige så meget en topklub, som det er i dag. Nej, vi har da kun vundet 2 sølv lige forinden. Nej, det har jeg ikke. Altså, Thomas Berg, han er robust, han har været vant til Superligaen, han har været vant til alle jer, han har været vant til, og Randers har også gjort det rigtig, rigtig godt igennem lang tid. De har været ude i europæisk fodbold, så det er faktisk ikke det, bekymringen har gået på med Thomas Berg. Vi har egentlig været rimelig sikre ved, at det skulle være ham. Når man kan sige, hvorfor tog vi ham så ikke sidste gang? Det var egentlig et forsøg på for FC Midtjyllands side at få noget inspiration udefra. Det var et forsøg på at sige, at vi vil godt have noget internationalt input, fordi vi har været mange, der har været med i mange år. Vi synes, vi står et andet sted nu. Nu skal vi lidt mere tilbage til vores rødder. Så hvis folk siger, hvorfor tog vi ham ikke sidste gang, når vi tager ham dengang, jamen så er det egentlig hovedårsagen. Sidste gang vægtede vi lidt mere internationalt input udefra, hvor vi dengang har vægtet tryghed og fokus på, at vi skal tilbage til rødderne. Og der synes vi, at Thomas Berg passer perfekt til det sidste. Lidt mindre til det første. Så det var derfor, det var Albert første gang, og nu er det Thomas Berg. Og til dig, Thomas. Du har været glad for at bruge 4-4-2 i Randers. Kommer det også til at være tilfældet i FC Midtjylland? Måske. Jeg har det sådan lidt med systemer. Alt efter, hvad du putter det i, så kan det spilles på mange forskellige måder. Om det er en 4-1-4-1 eller en 4-4-1-1 eller hvad det er. Altså, for mig der er den store forskel der, om du spiller med 3 midtstopper eller du spiller med 2, så om det er en 4-kæde eller det er en 3-bagkæde. Det bliver i de kommende kampe med en 4-bagkæde, og så må vi finde ud af, hvordan konstellationen bliver længere frem på banen. Fordi der skal vi selvfølgelig kigge på, hvad er spillernes kvaliteter. Jeg har en god fornemmelse af, hvad de kan, men selvfølgelig er jeg ikke 100% inde i hver enkelt spiller. Og der skal jeg selvfølgelig snakke nu, siger jeg, både med staben, så vi får sat det rigtige hold på banen. Og så handler det om, at i hvert fald den energi og power og den kvalitet, der stadig er i truppen, som jeg er helt sikker på, at den er der, og den skal give nogle resultater her. Så om det lige ender med 4-4-2 eller 4-4-1-1, det bekymrer jeg ikke så meget om. Det handler mere om, hvordan de kan agere på banen der. Okay, og bare lige til sidst her, så er Pione Sisto helt ude i kulden i FC Midtjylland. Håber du, at du kan være med til at forløse ham og få ham på ret køl igen? Jeg regner ikke med, at han skal være en del af truppen der. Hvorfor ikke? Ej, det er jo en beslutning, at vi har truffet som klub, at Pione Sisto ikke er en del af førsteholdstruppen. Og vi er i gang med at snakke med ham, Svend og mig, så den ligger på Svend og mit bord sammen med Pione og hans rådgiver på at finde ud af, hvordan vi bedst forløse ham, og det er PT ikke i FC Midtjylland, og det er det heller ikke, fordi vi har skiftet cheftræner. Vi har haft 3 cheftræner, der alle sammen har ønsket, at han ikke lige skulle være en del af truppen. Så det er en klubbeslutning, og den har vi stadigvæk. Så der er ingen chance for, at han nogensinde kommer til at spille på FC Midtjylland igen? Ej, det skal man passe på med at sige, og svare på lige det spørgsmål der, fordi det har været gamet længe nok, men han er i hvert fald ikke i de næste mange kamp, og så er det op til Pione at bevise, om han vil være en del af det. Vi har overladt til ham og hans rådgiver at sige, hvad der skal til, og Pione ved godt, hvad vi forventer ham. Troels Bager fra Tipsbladet. Hey. Claus og Svend, I taler om det her med traditionelle dyder og den her måde, vi har set FC Midtjylland i en stor del af klubbens historie. Ikke? Altså ligger der også en erkendelse af, at man har fjernet sig fra noget med noget fart og fysisk duelstyrke, og er det også noget, I kigger på i forhold til truppen? Fordi det kunne jo måske være nærliggende at tænke, at der også er noget, I justerer på der til sommer.
Vi kan have en erkendelse af, at vi ikke er det sted, hvor vi gerne vil være. Og den måde, man ser os på lige nu her, det er ikke den måde, vi gerne vil præsentere os på. Så det kan du have ret i. I forhold til kvalitet i truppen, jamen det er jo klart, når man ikke har det udtryk, som vi gerne vil have, så tror vi på, at der er mere kvalitet i truppen, end det, vi ser i øjeblikket. Så derfor vil jeg være lidt påpasselig med at sige, hvad det indtil, at vi har kvalitet. For der er jeg sikker på, at nu, når nu Thomas kommer ind over og får i overblikket og får det forløst, så tror jeg, at vi ser en trup, der har stor kvalitet. Jeg vil lige Claus Elund først, og så Mikkel fra Jyllandsposten. Thomas Berg, du spillede muligvis en af de mest sindsoprivende kampe i den her sæson i Superligaen i sidste runde i efteråret på hjemmebane mod FC Midtjylland. Ja. Hvad var det for nogle ting, som du havde bidt mærke i ved FC Midtjylland-holdet, inden du spillede den kamp? Hvor så det Midtjylland-hold, som du skulle op imod der i sidste kamp i efteråret? Det er ved at være rigtig længe siden. Altså selvfølgelig har vi fokus på modstanderen i Randers. Det vil vi også have her i Midtland, men allermest så har vi fokus på os selv. Så det er også det, der kommer til i fremtiden. Altså vi skal spille efter, nu siger jeg, vores egen forser og egen kvaliteter. I den kamp, der har Midtland nogle gode resultater, også i Europa, og der var selvfølgelig nogle individuelle spillere, man altid holder øje med, når man møder Midtland, og dem... Må jeg sige, lige specifikt i den kamp, der gav de os ikke, heldigvis ikke så mange udfordringer, som vi havde frygtet. Og det er vel der, hvor den var. Og så, ja, så er det ved at være længe siden. Altså, både i forhold til, hvad hold jeg havde der i Randers, og også hvordan Midtjyllands hold er i dag. Ser du så det Midtjylland-hold, du stiller med i dag, som stærkere eller sværere end det, som du mødte i efteråret? Det skal gerne gøres stærkere. Det fortæller resultaterne jo også her i foråret. Altså, det er jo... Det er jo den vej, det skal gå. Altså, jeg havde jo ikke siddet her i dag, hvis at alle resultater de havde været super gode, og sådan er gamet. Så jeg er ikke i tvivl om, at vi skal nok få Midtjylland på ret køl igen. Men nogle af de ting, der nu er blevet snakket om her, altså, så har man kaldt den gamle dyde, eller hvad det er. Altså, for mig der er det også, handler det også om noget eksplosivitet i kampene, hvor du kan få noget action, især i modstanderens felt, og noget duelstyrke, og se nogle individuelle kvaliteter, og dem skal vi have frem. Og så hvordan det nu var for fire eller fem måneder siden, det bruger jeg rent faktisk ikke noget krudt på. Og så er det sidste spørgsmål for mig, det er jo, at du har altid været kendt for en stærk angriber, eller to, som kan knalde nogle kasser ind. Hvordan rimer det på en falsk nier og Christoffer Olsson i front? Altså, hvordan, nu er du meget klar på, hvad du vil med fire mand i bagkæden allerede nu. Så må du også have gjort dig nogle klare overvejelser over, hvordan den der angrebsløsning skal skrue sammen. Potentielt til at spille med en falsk knier. Det har jeg gjort en enkelt gang over i Nordsjælland med Vito for Anders, og det var ikke den store succes. Jeg har altid gerne vil have, nu siger jeg, baks, der leverer nogle indlæg eller nogle kanter, så er det træls ikke at have nogen inde i feltet. Der skal jeg selvfølgelig lige se, hvordan vi får det sat sammen i forhold til dem, men ligegyldigt hvad, altså, så kommer det til at skal være nogen i feltet, når vi laver indlæg. Om så er det nogen, der er stærk, nu siger jeg, i hovedstødspil, eller det er nogen, der er bedre til at følge nogle cutbacks op, eller nogle flade indlæg, men det skal i hvert fald nogen, der har nogle evner i boksen, dem ser jeg stadigvæk, de er i truppen, og det handler selvfølgelig om, at vi skal få den sat op, så der kommer den action i modstanderens felt. Men ingen navn? På angriber? Ja. Jo, vi spiller på fredag, der kommer der i hvert fald en enkelt på banen. Juninho? Det er ikke sikkert. Det kan godt være, han kommer på banen. Værsgo, Mikkel. Yes. Thomas spørger... Du har været før. Hvordan vil du beskrive din forandring? Hvad er du for en? Hvordan har du forandret dig siden at du var sidst udover alderen? Jamen, jeg tror jo med livet så går man igennem forskellige faser. Jeg har ikke brug for sådan at bedømme mig selv i forhold til det. Altså i sin tid, da jeg var her både som spiller og som træner, der var jeg mig selv, og det er jeg stadigvæk. Det betragter jeg som det vigtigste, man egentlig skal være som menneske. Altså troværdig, lojal både over for de spillere man har, og men også over for de andre. Nu siger jeg både i staben og dem der er ovenover. Sådan vil jeg også være igen her. Jeg tror, de fleste vil beskrive mig som en ganske rolig fyr. En, der vil arbejde hårdt for tingene. Og der er en vinder, der vil vinde på min måde. Og det er vel sådan, det er. Med en god fodboldfaglighed i forhold til det. Og ellers må det være andre, der skal sætte ord på det. Jeg er ikke i tvivl om, når jeg kommer her, så jeg kommer for en ting. Det er at vinde fodboldkampe. Du har jo den her lidt specielle statistik mod Midtjylland. Ja, den får jeg ikke brudt nu. I forhold til, hvordan du ellers ligger sådan snitmæssigt med point og sådan noget, kan du forklare, hvad ligger der i det?
De skulle nok altid holde lidt med Midtjylland, så når de har været lidt i problemer, så har jeg tænkt, så skal de sgu også have de her point i. Så det har vi været gode til. Jeg tror, vi har mødt dem, jeg har egentlig holdt med at tælle, men jeg tror, det er over 25 gange. Jeg har rent faktisk ikke engang været med til at slå dem i en træningskamp. Så der har været et eller andet, der bare ikke har passet sammen. Jeg tror, hvis man skal tage noget, nu nævnte Svend nogle statistikker før, så mindede vi rent faktisk en lille smule om hinanden, ikke i individuel kvalitet, fordi den skal være større i Midtjylland, men i nogle af tingene, hvordan vi gjorde det i både presspillet og gerne ville have noget action i felterne, og så er det jo sådan, hvis man møder, nu siger jeg, sådan lidt noget, der ligner sig selv, altså, så er det også ofte og svært at slå, når at kvaliteten på spillerne selvfølgelig alt andet lige er meget højere i Midtjylland, end den er i Randers. Så de har egentlig slået os på nogle af lidt af vores egne parametre. Nogle af de andre synes, vi har været rigtig, rigtig træls at møde i Randers. Det skal vi også være her på en anden måde, fordi at vi skal også kan tillade os, nu siger jeg, en del gange kan gå lidt højere på banen, i og med forsvarsspilleren her skal kan klare sig endnu mere, nu siger jeg, en mod en, og så vil jeg jo stadigvæk gerne se, om jeg kan som træner lave nogle presfælder, sådan at du kan komme til at lave nogle erobringer nogle rigtig gode steder, men også uden at, nu siger jeg, man er bare totalt blottet bagud, fordi at ligegyldigt hvordan vi vender og drejer, så handler det også om at kan lave et godt forsvarsspiller og ikke lukke alt for mange mål ind. Men vi vil også rigtig gerne, nu siger jeg, præstere noget den anden vej, fordi det er en del af underholdningen og også en del af den måde Midtjylland skal spille på. Altså, det skal være et offensivt mindset, både med og uden bold. Sidste spørgsmål. Ja, du har jo været vant til måske at være sådan lidt underdog, i og med de klubber, du har trænet, ikke har ligget med de største budgetter. Nu kommer du siger selv, Midtjylland har måske den anden bedste trup i Danmark, var det du sagde. Nu skal vi til, så vil vi være favoritter i langt de fleste kampe. Hvad betyder det for dit mindset og din opgave nu? Det bliver måske, nu siger jeg, en minimal anden tilgang til nogle få ting. Altså, det handler jo stadigvæk om, at vi skal vinde kampene ud fra de ressourcer og de præmisser, vi har. Og så handler det om, at altså, den der snak lidt om, sådan som jeg hører dig sige, så handler det om egentlig, hvor meget man forsvarer, kontra hvor meget man angriber, hvis jeg skal forstå det rigtigt. Og der skal vi selvfølgelig finde en balance. Altså, der er jo, og sådan var det også i Randers, altså, vi vidste jo godt, når vi kom til Midtjylland, jamen, så skulle de tage initiativet. Der har man ikke sagt, at vi ikke vil gå frem til dem, fordi vi har også lavet høje erobringer herude, som har givet os nogle chancer og nogle mål. Men vi vidste jo godt, at de nok skulle komme frem. Og det er jo der, hvor jeg siger, der skal vi jo tage initiativ i kampene her. Og det er naturligt, at nu siger jeg, hvis de andre de står og spiller 10 afleveringer på tværs ned i bagkæden, så er det op til os de fleste af gangen også at komme lidt frem og forstyrre det. Og det skulle vi så gerne gøre, nu siger jeg, med en organisation og et presspil, der stadigvæk hænger sammen i forhold til det. Ja, Troels og så den. Thomas, du har fået en afløser også i Randers FC jo. Er det en overraskelse? Hvad siger du til, at det bliver ham? Det er ikke det var jeg overhovedet ikke overrasket over. Altså, jeg tror, det har lagt lidt i kortene, hvis jeg skulle have smuttet lidt før, at så var det den overgang, der skulle være der. Så Rasmus er kompetent og har været virkelig loyal assistenttræner hele vejen igennem, og dækket os ind, så vi sammen har gjort udgjort en rigtig stærk duo, så jeg er ikke i tvivl om, at det er et fint valg for Randers og også for Rasmus. Han har virkelig stået i skyggen, og med den respekt, det har været for, at man ikke altid får den kredit, så har han været rigtig god for mig. Så det er Daniel. Så bare sætte den frem. Yes, tak, Troels. Claus, I vil vinde danske mesterskaber, I vil spille i Europa hvert år, I har et kæmpe budget. Nogle vil sige, at ansættelsen af Thomas Thomasberg er uambitiøst. Er det det? Ej, for første gang så skrev Stig Tøfte noget godt. Jeg har ikke lige noget at læse det, men lad Tøfte svare på det. Selvfølgelig er det ikke uambitiøst. Thomasberg, han er en træner med masser af års erfaring i Superligaen. Han har vist med det budget og den trup, der render sammen med teamet derude, som han siger, viste, at han kunne gøre det. Thomasberg, han er et helt andet sted i dag. Jeg synes, at det er meget ambitiøst at få trukket Thomasberg til. Og jeg vil sige, den pris, vi har givet, så er han i hvert fald den dyreste træner, vi nogensinde har hentet. Så det er jo ambitiøst i sig selv. Så jeg synes, at det skal folk jo vurdere. Vi er trygge og roligt ved det, vi har sat i gang, og vi glæder os egentlig bare til, at det bliver mandag, så vi kan komme på træningsbanen og udvikle os derfra. Der var også en anden træner, der egentlig havde pænt succes i Superligaen, inden I hentede ham, Bo Henriksen. Ham fyrede I, fordi at I ikke mente, at han kunne føre ind i top 50 i Europa. Så er ansat i KPS, og nu ansat jeg så Thomas Thomasberg. Er I lidt forvirret i forhold til, hvad I egentlig gerne vil? Ej, som jeg sagde tidligere i dag, vi forsøger hele tiden at finde nogle træner, som kan løse den opgave, som vi står foran os. Bo Henriksens vigtigste opgave, det var kulturen. Det var en periode, hvor både vi selv, men også jer fra pressen og eksperter, kiggede ind i FC Midtjylland og synes, vi har lidt kulturudfordringer. Det synes vi også selv, vi vil godt have en, der kunne styre kulturen.
Og man skal huske, da Bo kom ind, så var han en kæmpe succes. Fik styret kulturen rimelig hurtigt på plads. Han var god til det. Han var god til den disciplin. Han spillede os til, at vi lå nummer et den første periode af halvår. Jeg tror, vi førte Superligaen med 5 point. Han spillede os i gruppespil. Det gjorde han faktisk 2 gange. Han skaffede en pokaltitel til os. Så han løste egentlig sin opgave omkring kulturen. Så følte vi lidt, at vi skulle putte på vores fodboldstil. Jeg kan ikke huske, hvem er eksperter der, eller journalister, der sagde det, men vores fodboldstil, den ville vi egentlig gerne fylde på. Vi synes, at vi manglede noget. Vi synes, det er et stykke tid siden, at man har set FCM-dyderne. Og det troede vi ikke på, at Bo var den rigtige. Det troede vi, Albert var. Og der kan man sige, at det lykkedes aldrig rigtigt, både for Albert eller for os, og jeg heller ikke som klub. Og derfor står vi et andet sted i dag, hvor vi ikke har løst den opgave. Vi fik løst kulturopgaven, men vi fik ikke løst vores fodboldfilosofi og fodboldstrategi. Og derfor er det så et skridt tilbage, og det er derfor, vi lige pt. Lægger nummer 8 i Superligaen. Og det, at Thomas Bjerg så kom ind, der tror vi, han er den rigtige til. Og vi har en sindssygt god trup, harmonisk trup, som er dygtig og som har det godt sammen. Så det er ikke et kulturspørgsmål. Så det er derfor, at vi tror på Thomas Bjerg, og så håber vi og tror på, at denne gang har vi rigtigt, rammer vi rigtigt. Og vi håber, når I kigger på os om et halvt år, jamen så ser vi et FC Midtjylland-hold, som spiller på den måde, vi gerne vil. Det er det, der er målsætning. Daniel fra Boldeklubben, markerer du? Og så Claus Elund bagefter. Thomas, det lader til, at Erik Svirtchenko er på vej væk fra FC Midtjylland. Har du allerede noget at gøre dig tanker om anførerrollen i klubben? Nej. Det har du ikke? Nej. Okay. Har du så gjort dig tanker om, at det kan være, at du mister din anfører? Ja, det tror jeg, der er en god sandsynlighed for. Det tror jeg, det er sådan lidt så hemmeligt, som Thomas Berg blev præsenteret. Ja. At det kan godt være, det ender der. Claus? I opererer meget med tal og kvantificerer tingene. Hvis I skal ud fra de tal, I ser omkring holdet lige nu, sætte nogle overskrifter på, hvad det er, FC Midtjylland og Thomas Thomasberg i spidsen skal forbedre sig på. Hvad er det, I skal se, for I ligesom ender med at se nogle tal, som I er tilfreds med, som viser jer, at FC Midtjylland er på vej i den rigtige retning. Først og fremmest, så er vi jo enige med dig. Altså, vi skal forbedre den overordnede rating, men så de underliggende parametre, det er jo nogle af de ting, vi snakker om. Vi skal være bedre og have flere deliveries, og vi skal være farligere på vores deliveries i det offensive spil. I det defensive spil, der kan vi simpelthen se, at vores presintensitet, bolderobringer højt, de ligger lavere end det Randers hold, som Thomas lige har stået for. Der skal vi være bedre. Så det er 2 key factors for os, at her skal vi være bedre. Og så er det klart, på standarder, der ligger vi heller ikke der, hvor vi gerne vil være. Det er også en af de ting, som Thomas har bevist, at det kan han også være med til på de hold, han har stået for. Og der skal vi rykke os. Og rykke os på de 3 parametre, så er vi også helt sikre på, at den overordnede rating, den nok skal flytte sig i den retning, hvor vi gerne skal hen. Og Thomas Berg, Marco Ramkilde havde en forholdsvis stor chance mod Randers her i søndag. Sidder du lidt og fortryder, at han ikke udlignede? Nej, jeg var vanvittigt glad, da vi kom i mål deroppe, og så ville jeg altid være indrettet. Altså det sted, hvor jeg er, der vil jeg gøre alt for at vinde, og så er det egentlig ligegyldigt. Nu ser jeg, hvem der ikke kommer med, og hvem der kommer med. Ja, det kunne måske være rart nok i dag, men nej, det ville jeg absolut ikke have købt. Jeg var sindssygt glad, da vi lykkedes med at komme i top 6, og vi selv klarede det, uden at skulle have hjælp. Vi kunne jo rent faktisk i sidste ende have nøjes med uafgjort, men heldigvis vandt vi, så nej, det fortryder jeg absolut ikke. Jeg var glad for vores målmand, han tog den, og vi kunne fejre det efter kampen. Så Marco Ramkilde har ikke nogen fremtid som spidsangriber for dig? Nej, han brændte den jo. Er der flere fra den skrevne presse, der har spørgsmål? Ikke en skov over hænder? Jamen så lader vi det lige være det for den her omgang. I kan lige tage lidt at drikke, lige trække vejret ind, så... TV-stationer må gerne stille op her foran, lige på den anden side, hvis der ikke er plads nok. Så kører vi igen lige om 3 minutter.